TBS Machine Power har fået en ny forhandling af læsemaskiner fra Zeppelin og CAT. Det betyder, at de danske Valtech-forretninger, hvor Valtra er hovedfokus, og de danske TBS-forretninger, hvor Fint er hovedfokus, nu kan tilbyde en bred palette af læsemaskiner fra CAT og fra Zeppelin. Men hvad er forskellen egentlig på Zeppelin og på CAT? Det dykker ned i denne udgave af Agri-Tech Media, hvor vi snakker med Zeppelin, vi snakker med CAT-folk, vi snakker med TBS, der fortæller om den nye forhandling af Zeppelin og CAT til landbruget. Mit navn er Morten Damsgaard, det her er Agri-Tech Media, og inden vi kommer for godt i gang, ja, så nupper vi lige et par annoncer fra nogle af de fantastiske annoncører, der bakker op om Agri-Tech Media. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Gennem de seneste 30 år har I vist os den store tillid at lade os levere jeres transportløsninger. Så uanset om I skal køre, når forholdene er umulige, har brug for en ny logistikløsning, eller som Ole her bare skulle bruge en vogn, som man kunne pøle med, så har vi hjulpet jer med at finde de helt rigtige løsninger. Folk har jo typisk en normal stengrab, men her har vi den her frontklo på foran, og det her kamera, der gør det nemmere for, at du selv kan se ind i maskinen og tage stenen op, uden at skulle ud af traktoren. Hvor normalt typisk, enten så fylder du den med jord, eller så skal du selv ud og lige give stenen måske det sidste puff. AgroGrub bliver monteret her på en frontlæsser, men den får så også til en frontlift. Og der er jo mange, der har en smag inden for traktor med, hvilken farve de gerne vil have. Derfor har vi tænkt os at imødekomme det om, at du kan få farven på selve beskyttelsen der og greben, så den passer til din traktor. Man kan få mere at vide om produktet på agrograb.dk. Reklamerne præsenteres i samarbejde med Storm Advokatfirma. Når landbrug handles, er vi med i de strategiske overvejelser. Vi tænker kommercielt, skaber klarhed og sikrer en tryg landbrugshandel. Jamen altså, TBS Machine Power har været så heldige at kunne indgå et partnerskab sammen med Zeppelin Danmark, hvor vi har fået muligheden for at sælge CAT-maskiner og maskiner fra Zeppelins portefølje. Og det er vi super glade for, fordi at Zeppelin og CATs produkter ligger i samme kvalitetsniveau, som vi har maskiner i dag, altså Fendt og Valtra traktorer, krampevogne og de andre samarbejdspartnere, vi nu har med højkvalitetsmaskiner. Ja. Så det er vi glade for. Det betyder for organisationen, at vi har nogle nye produkter, vi skal sætte os ind i. Vi skal lære at yde den samme tekniske service, som vi er vant til på vores andre landbrugsprodukter. Og så betyder det forhåbentlig, at vi kan få noget volumen ind i vores værksteder, sådan at vi har noget at lave året rundt. Altså, vi tager læssemaskiner ind, fordi vi synes, at dem kunder, vi kommer ved i dag, mange af dem, de bruger jo rigtig meget læssemaskiner, og så vil vi også kunne tilbyde at have det med i tasken, når vi besøger vores kunder, at vi kan tilbyde et højkvalitetsprodukt til læsning og gravning og hvad der nu måtte være for behov derude for sådan noget udstyr. Så det er godt at have med, fordi der er et behov for det derude. Ingen tvivl om det. Jamen, både Sten og jeg har sagt ja til at være de folk, der ved noget om produktet, og det glæder vi os til at sætte os ind i. Det er vi ydmyge omkring, og vi vil gøre, hvad vi kan for at hjælpe vores kollegaer med at blive produktspecialister på det her grej. Ja. Så det bliver spændende. Og inden for CAT, der er det jo alt, hvad det her hjulæsser op til 17 tons. Og i Zeppelin, der har vi jo teleskoplæsserprogrammet. Og så har vi også inden for CAT skidstier, altså den skridstyret, som er en meget alsidig maskine. Det er jo over 200 forskellige enheder, du kan sætte på til skovbrug, landbrug, entreprenører, hvad det måtte være. CAT, de har et rigtig fint program på gravmaskiner, helt ned fra en lille 800-900 kilo så op til en 9 tons, at vi skal ud og have vist frem, og det glæder vi os rigtig meget til.
Udover de der gravemaskiner, så er der også randgraverne, og der tilbyder de et bredt program lige fra dem med de små forhjul til dem med de store forhjul. Så der er lidt forskelligt på randgraversiden også. Ja, vi har jo den store fornøjelse og ære at få lov til at prøve at køre med grejet ned i Tyskland. Det var her i starten af maj, vi var dernede. Og det var jo, jeg vil sige, det var en legeplads for voksne. Ude i en stor grusgrav, og der havde de så alt det forskellige grej stillet op, så vi ellers skulle bare kunne få lov til at køre og skubbe i nogle grus og læse sin vogn og ja, minigraver, og det var virkelig en fornøjelse. Det gav et rigtig godt indtryk af, hvad det var, vi skal i gang med nu her. Vi skal bistå eller supportere vores kolleger både i Valtech, men også i TPS. Har de brug for noget viden omkring produktet mere dybdegående, så skulle vi gerne kunne hjælpe dem. Vi kan tage med dem ud, hvis de skal ud til en kunde og snakke kat eller zeppelin, eller de kan sige, jamen, kan I købe og snakke med ham der, han har spurgt på det og det produkt der, så på den måde skal vi supportere dem, og det er en fælles indsats. Det er teamwork, det her. Det er ikke kun Michael og mig, der skal sælge det her. Men det er fælles hjælp. Det er fælles hjælp, det her. Ja. Det er det. Så vi skal bare have den ekstra viden over, og vi kan supportere vores kolleger. Zeppelin og Cat. Ja. Hvordan er det hænger sammen? Jamen, det første, når man siger Zeppelin, så begynder folk at tænke Zeppelin og de her luftskib. Og det er der, vi stammer fra. Og vi skal helt tilbage til starten af 1900-tallet, hvor den her greve von Zeppelin, han havde sin luftskib. Og den gode historie, som vi er meget stolte af, det er jo vores ophav. Og det er fra greve von Zeppelin i Sydtyskland, ned på grænsen til Østrig, Friedrichshafen. I 1908 vil han gerne sælge de her luftskib til det tyske forsvar, og de vil gerne have bevis for, at de her de kan flyve i 24 timer. Så de laver en test, og det går fint. Lige indtil de skal lande, så sker der en ulykke, og luftskibet det eksploderer. Og greve von Zeppelin, han går konkurs, han går bankerot. Men indbyggerne i Friedrichshafen, de samler 3,5 millioner D-mark sammen i 1908, for at han kan komme tilbage og bygge med sit projekt og bygge de her luftskib. Det glemmer greven aldrig, så omkring 1920, der testamenterer han hele sin virksomhed til byen Friedrichshafen. Så den dag i dag, der er det borgmesteren i Friedrichshafen, som er chef for hele Zeppelin-koncernen, som i dag er omkring 170.000 medarbejdere, primært i Europa, men vi har aktiviteter over hele verden. Hvis så vi tager forholdet mellem Zeppelin og Cat. Zeppelin er jo forhandler, importør af Caterpillar entreprenørmaskiner og motor til skibsfart. Det hele det startede i 1954, hvor man i Tyskland lavede den her forhandleraftale med Zeppelin. Og siden 1954, der har Zeppelin været forhandler af Caterpillar entreprenørmateriel og motor i Tyskland. Hen over årene siden 1954, der har det udviklet sig, så Zeppelin i dag er verdens største forhandler, målt på antal enheder af Caterpillar, entreprenørmaskiner og motor. Så har vi to ben, vi står på. Det er entreprenørmaterialet, og det er motor til skibsfart, det vi kalder for power, som også er generatorsæt og powerbanks, solpaneler og så videre. Der er en transformation i gang der i forhold til at imødegå de nye krav og ting, der sker i markedet i forhold til emissioner, emissionsfri og batterier og el og så videre. Så har vi i Zeppelin taget nogle produkter ind, som Cat ikke har i deres produktportefølje, og en af dem det er teleskoplæsser. Så vi introducerer faktisk med TPS Zeppelin teleskoplæsser, som er en Farasin italiensk mærke. Den mindste her på cirka 2,5 tons i kapacitet og ud til 6 meter, og den største i kapacitet på 5 tons og ud i 8 meter. Så teleskoplæsserne kommer ind, og så har vi også nogle mindre læsemaskiner fra 2,5 tons og op til 6 tons. Så det er sådan den produktportefølje, som vi har indgået aftale med TPS Maskinpower om at sælge og servicere. Zeppelin er jo også i forvejen til stede i Danmark. Ja.
i form af ren entreprenørmaskiner? Zeppelin Danmark blev opkøbt af Zeppelin-koncernen i 2020 sammen med forhandlerskabet i Sverige. Så Zeppelin Danmark er i dag ejet af Zeppelin Baumaschine i Tyskland, som har hovedsæde nede i München. Og vi sælger og forhandler hele Caterpillars program inden for både entreprenørmaskiner og motorer til marinesegmentet. Og vi sælger jo selvfølgelig alt det, vi kan til primært entreprenørdelen, og nu har vi indgået det her samarbejde med TPS, fordi vi godt vil mere bredt ud, også til landbruget og mindre entreprenører, som måske føler sig mere tryg ved at handle med den lokale maskinforhandler. Og der har TPS et godt fodaftryk, især her i det jyske og på Fyn. Og det er det, der er vores bevæggrund for at gå ind i det her samarbejde, for at komme mere bredt ud med det mindre maskinprogram. Det får meget samarbejde får i det daglige mellem Zeppelin Danmark og TPS? Vi får et meget tæt samarbejde. Det er jo klart, at TPS de skal også have en forretning til at køre, så aftalen er, at de kommer til at kan sælge og servicere de maskiner, som er i programmet, og selvfølgelig med støtte både fra os her i Danmark, men også fra vores kollegaer nede i Tyskland, som vi også bruger meget i vores dagligdag i forhold til teknisk support osv. Er der tale om en eksklusivitet til TPS med blandt andet til skoblæserne? Eller? Det er også noget, vi sælger som Zeppelin Danmark og kommer til at gøre meget mere ud af i fremtiden. TPS er de første maskiner, som kommer til Danmark, er teleskop, Zeppelin teleskoplæsere. Det bliver til TPS. Vi går i gang i Zeppelin Danmark her efter sommerferien med at introducere teleskoplæserne til det danske, kan du sige, entreprenørmarked. Når Zeppelin det er verdens største forhandler af CAT-maskiner, som jo er verdens største producent af entreprenørmaskiner, så er Zeppelin ret stor. Kan du sætte nogle tal på? Zeppelins størrelse, hvor mange lande? Jamen, sådan lige med lande, jeg kan ramse landene op, som vi er i. Vi har selvfølgelig Tyskland, som er klart det største marked, vi er i. Så har vi forhandlerskabet i Østrig, Slovakiet og Tjekkiet. Så har vi helt over øst på Uzbekistan og Tuzbekistan, Rusland, Hviderusland og Ukraine. Og det er jo klart, at i forbindelse med krigen herover, så har det haft en voldsom impact på hele vores forretning. Så vores aktiviteter i Rusland og Hviderusland, det er jo nærmest ikke eksisterende på nuværende tidspunkt. Og så i 2020, der købte Zeppelin forhandlerskabet i Danmark og i Sverige af det, der hedder PON, hollandsk selskab. Og 1. juni sidste år, i 2025, der købte man det resterende, så købte man forhandlerskabet i Holland og i Norge. Så det er, hvad skal man sige, de lande, som Zeppelin har, og det er jo her i Europa. Zeppelin gør sig jo ikke kun i forhandling af CAT-maskiner. Nej. CAT-maskiner er det ene ben, som Zeppelin står på. Det andet ben, som Zeppelin står på, det er det, der hedder ZF. Så det er gearkasser og transmissioner, som man producerer primært i Tyskland. Og det er en stor del af vores forretning. Så man kan sige, at borgmesteren i Friedrichshafen, han er ansvarlig for hele Caterpillar forhandlerskabet og ZF vores koncernen. Og det er i rundtal 170.000 medarbejdere i de to ben, som består af Zeppelin. Med efternavnet Ag Handler, ja, så er der i den grad lagt op til en opfyldning fra filmen her. Det bliver virkelig spændende at følge op på maskinerne fra CAT, men selvfølgelig også fra Zeppelin. Og må ikke vi kommer til at se meget mere til de her maskiner på Agritech Meet i den kommende tid. Det tænker jeg. For jeg tænker bestemt også, at vi kommer til at støde på de her maskiner ude i det danske land. Og TPS Maskinpower, de fortæller, at både Valtech-afdelingen og TPS-afdelinger får flere demoenheder over den kommende tid. Og som man kan se her, så er den 17 tons gummiged her, den er faktisk mere eller mindre klar til at komme ud i græs og senere på året majs. Med silograb og en bred 750 dækmontering fra Michelin. Og husk så, hvis du har gjort det, tryk på abonner og subscribe-knappen her på Agritech Medias YouTube-kanal. Der er flere fordele, blandt andet hvis du slår klokken til, så sikrer du dig en notifikation næste gang en ny film er klar her på kanalen. Og det kunne jo sagtens omhandle de her spændende læsemaskiner fra CAT og Zeppelin. Tak fordi du så med.